Måske er din forretning eller din virksomhed allerede en del af de sociale medier, uden at du ved det. Hej, jeg hedder Christian Radje, og jeg vil lige lave en lille video, fordi jeg har lige læst en artikel på nettet, som fik mig til at tænke over noget. Og det er det her spørgsmål om hvorvidt man som forretning eller virksomhed skal være en del af de sociale medier. Det er der jo mange, der snakker om, og jeg vil sige, for nogens vedkommende er det måske ikke så relevant for andre, men en ting, som er vigtigt at huske eller tænke over, er, at måske er din forretning eller din virksomhed allerede en del af de sociale medier, uden at du ved det. Hvis vi tænker lidt over det, så er de sociale medier jo egentlig bare en, hvad skal man sige, en forlængelse af det sociale liv, der foregår ude i samfundet. Og i de sociale relationer, vi har i samfundet, der taler vi selvfølgelig også om de forretninger, om de virksomheder, som er en del af samfundet. På den måde er det egentlig bare en digitaliseret udgave af den her debat. Og for mange virksomheders vedkommende, der er det jo faktisk virkeligheden, at kunderne, de opretter måske en side på Facebook og begynder at tale om virksomheden her. Man kan være heldig, hvis man er en dygtig forretningsindehaver eller virksomhedsejer, at kunderne faktisk roser ens virksomhed og faktisk er så glade for ens produkter, så de er med til at reklamere for det på den her side. Men for en del, så handler det jo også om, at kunderne de brokker sig. For enhver virksomhed gælder det jo, at man kommer til at lave nogle fejl en gang imellem. Sådan er det for alle. Vi er jo alle sammen mennesker, trods alt. Og det vil kunderne jo gerne fortælle om, især hvis det er sådan, at det er noget, der gentager sig. For mange kan det faktisk ikke undgås, at man bliver en del af de her sociale medier, og at man havner ude på Facebook eller andre medier, hvor at man bliver omtalt på godt og ondt. Min tanke er derfor, vær proaktiv. I stedet for at du sidder og venter på, at folk de begynder at omtale din virksomhed på de sociale medier, uanset om det er godt eller skidt, så kom i gang og få lavet en strategi for, hvad det er, du vil bruge de sociale medier til, og hvordan er din virksomhed får gavn af det. Kom ud og vær engageret i dine kunder først og fremmest. Kom ud og snak med dem. Det er det, de sociale medier handler om. Kom ud og få en dialog med kunderne om, hvad der er godt og hvad der er skidt, og lad dem få en følelse af, at de faktisk er hørt af dig. Det var alt, hvad jeg havde for i dag. Som altid er du velkommen til at kontakte mig på Twitter eller på christian@christianradje.com. Så er jeg glad for at svare på spørgsmål eller få en dialog om de her ting. Vi ses!